Hej, velkommen til Skovstriks julevlog den 7. december, tirsdag. Der er kommet en lille smule sne. Ikke særlig meget her, hvor jeg er. Det er faktisk ret begrænset, men der er kommet lidt hvidt sne rundt omkring, og det er meget hyggeligt, og det lysner godt op, og det kan vi jo godt lide. Og det hører da julemåneden til med lidt sne. Det er da altid skønt, når der kommer sådan lidt. Ja. Jeg vil lige starte med at sige, at jeg satte jo gang i en giveaway i går, hvor jeg havde tre spørgsmål, I skulle svare på. Og jeg vil lige gøre jer opmærksom på, at spørgsmål nummer et, det hedder nævn de garnrelaterede tre adventskalendere, jeg har i år. Spørgsmål nummer to. Hvad hedder den striksweater, jeg har på i vloggen fra den 5. december? Og spørgsmål nummer 3. Hvilken håndfarver står bag den garnkalender, jeg har? Den daglige garnkalender, jeg har, som har titlen The Healer og har temaet fra Outlander. Der er lidt trick i det her, og I skal lige holde tungen lige i munden i forhold til det her med de kalender, og så siger jeg ikke mere. Men I skal i hvert fald lige passe på med bare copy-paste andres svar. Så er det ligesom på plads. Dagens te, det er en sort skovbær-te, og det er jo en af de her frugtteer, og der vil jeg sige, at når vi har med de her instant teer, eller hvad man siger, pre-made, der går man sjældent galt i byen med de her skovteer. Der er typisk en eller anden sødlig smag i, når der er de her frugter i sorte teer. Så vi siger lige skål. Og den er ganske udmærket. Der er ingen bitterhed, når der er de der frugt i. Eller, altså, det kan der da godt være, hvis man lader den trække alt for lang tid. Men og jeg har fået noget i øjet. Det er rigtig godt. Dagens teudsagn, det er enormt fint. For det hedder, du er lige min kop te. Så det er jo altid skønt at få at vide. Og den her skovbær, den synes jeg også, den er rigtig, rigtig fin. Dejlig kop te. Så, vi har lidt at varme os på. Lysene er tændt, og det er igen i dag en meget stille dag. Det er de her dage, fordi jeg har en ryg, en lænd og en nakke, som overhovedet ikke vil noget som helst. Og det giver bare stød igennem hele kroppen, hele tiden. Og når jeg rejser mig op, så kan jeg næsten ikke stå, og jeg kan næsten ikke gå, og jeg kan næsten ikke vende mig rundt. Jeg overvejer lidt, om jeg skal have sådan en silkelagen på min seng, sådan jeg kan bedre rulle rundt eller et eller andet. Det er lidt træls ikke at kunne bevæge sig. Og bare have ondt, uanset om man står, går eller sidder. Men nu skal jeg hygge lidt med jer. Men det er bare for at sige, at de her daglige indtryk, de er meget begrænsede. De er begrænset til at lukke hunden ud i haven, hente hunden ind fra haven, gå ud og kigge til køerne, gå ind igen, sætte sig ned og strikke lidt, og lytte lidt lydbog, hvis der er energi til det. Jeg er begyndt at se lidt podcast igen. Mega hyggeligt. Så det er sådan ligesom det, der sker i min hverdag lige nu. Selvfølgelig børnene, de kører deres show, men det er andre mennesker, der må stå for dem igen. Mine forældre er de bedste, uden tvivl. Det er min mand også. Han er fantastisk også. Det er slet ikke det. De er alle tre fantastiske mennesker til at så tage sig af mine unger. Det er dejligt. Så, dagens striktøj skal vi også lige forbi, fordi jeg har jo taget en striktrøje på i dag. Og det er en af dem, der jeg bare synes er helt vildt flot. Og det er en af dem med mønsterstrik, som er helt vildt interessant. Fordi jeg blev nødt til at holde koncentrationen, fordi de her mønstre kunne jeg ikke så let
se gentagelsen af, så jeg blev nødt til at så holde styr på mønstret. Og jeg synes, det giver sådan et enormt flot mønster ned. Ja, mønster. Det er den, der hedder Grand Sweater, eller Pine Sweater, som er designet af Augustin for G-uld. Og den er også strikket i G-ulds newzealandske lammeuld i den her meget lysegrå. Og så den her, det er deres det første år, de lavede. De lavede Black Friday, hvor de holder ikke udsalg, men de lavede en sort indfarvning. Og det er jo en af dem, der tager rigtig meget tid og er svær at få frem. Men jeg var simpelthen lynhurtig på tasterne og købte sådan, at jeg havde til en sweater i det her garn. Fordi jeg skulle have mesterfarven sort, håndfarvet plante, håndfarvet mesterfarvet sort. I et af mine absolut favoritgarner. Og det blev så den, der blev bundt til den her sweater, og den er jeg altså rigtig, rigtig glad for. Det er den her, jeg har ændret lidt på halskanten i, fordi de forhøjede rækker i nakken kunne jeg ikke få til at passe. Det så mærkeligt ud. Men det snakker jeg om i et af de tidlige afsnit af min podcast, tror jeg, fordi den ligger langt tilbage, den her sweater efterhånden. Så det var ligesom dagens potterware, som jeg synes, vi lige skal huske at bruge det skønneste begreb, som vores allesammen, Henriette Strik og Sluder, har givet os. Så ja, dagens potterware. Altså, der er jo mange gode begreber, ikke også? Der er også den der med syltetøj. Striktøj, der har lige ligget lidt for længe. Tak, Kirsten, for det udtryk. Og der er garanteret rigtig, rigtig mange andre. Det må I faktisk gerne skrive nedenunder. Nogle af de her strikkeudtryk, som er lidt finurlige og lidt gode. Og jeg ved, at Henriette, hun har jo garanteret haft en perlerække af dem. Hun kan godt lide ordlejen. Men det tænker jeg, det er der garanteret også mange andre. Hvis du har en sjov ordlej, så prøv lige at så skrive den nedenunder, fordi det kan jeg godt lide at læse. Det er ikke, fordi jeg tit laver udtryk og ord selv, men jeg synes, det er sjovt, når andre gør det. Og jeg vil gerne bruge det. Så, en lille opfordring herfra, sådan helt umotiveret. Dagens Outlander. Og nu skal jeg til at lægge striktøjet frem, og det er faktisk lidt svært, fordi jeg synes, det er så hyggeligt bare at sidde her og snakke lidt med nogen, når dagene nu er lidt kedelige og lidt smertefyldte. Så. Anyway, dagens Outlander. Nu er striktøjet lagt til side. Nummer 7. Money and Down. Og det er jo det her, som Jamie kalder. Hvad hedder det? Kalder Claire. Og jeg mener, det er der, hvor han siger, at det er my brown-haired lass. Så igen, den her, den kan være en tribute til Claires hår, men det kan også være en tribute til Claire bare. Og samtidig, så kunne det også være, jeg ved ikke, jeg har sådan et billede af, at der hvor han første gang siger det, at der har hun hans plæt på. Så det kunne også godt være den her grålige lilla Fraser, blålige Fraser plæt, som var farven til dagens. Men den her, den er altså lidt, den har jeg igen, ligesom i går, lidt svært ved at så komme frem til. Jeg tror, at hvis det havde været mig, der havde farvet den, så ville det enten være plæten, altså de her Fraser farvede plæter, som jeg kan godt lide de plæter, de har brugt i Outlander. Det er jo noget af det der, som kostymeafdelingen i Outlander har brugt ret meget tid på, at de farver, der bliver brugt på plæterne i dag, at det er ikke de samme, som blev brugt dengang. At det var mere afdæmpede farver, fordi det var natur, plantefarvet. Og derfor havde det nogle lidt andre nuancer og sådan noget. Det har de gjort rigtig, rigtig meget ud af at få frem i serien.
Og de her naturafdæmpede farver, de bliver også lige lidt mørkere, lidt mere dybe. Og det kan jeg rigtig, rigtig godt lide. Så jeg håber lidt, at det her det er en mørkere, dyb plætfarve. Det kunne være mere interessant, end hvis det var en brun. Omvendt så er brun også altid smuk, så. Det kan være alting. Lad os se, hvad der kommer ud. Og nu skal jeg lige have den ned i lyset her for at se. Ja, ja. Den er ikke helt ved siden af, hvad jeg tænker, at den kunne være. Den er lige lidt... Jeg skal lige se, om vi kan få fat i de her. Den har sådan nogle grønlige ting i sig nogle steder. Skal jeg lige se, hvor der er noget af det her. Der kunne det være. Så den har også lige sådan lidt grønligt i sig. Jeg synes godt, det her det kunne passe på, der var den også, på det her, den her lidt plæt-agtige en. Men ja, smuk er den. Og igen, jeg er de her dybe farver. Det var faktisk lige præcis det, jeg drømte om. Vil være i den her kalender, at det vil være de dybere, mere ikke jordfarvede, men meget naturagtige farver, ikke pastel og så videre. Og det synes jeg virkelig, at den lige nu i hvert fald lever op til. Bare kig på de her tre. Det er jo den her, det er jo også en dyb lilla farve. Og så har vi lige de her tre, som er lidt lysere, men stadigvæk de her meget naturfarver og ikke så pastellet. Og det kan jeg godt lide. Så det var Monien Down farven 7. december. Outlander. Fantastisk. Og så har jeg jo faktisk ikke mere på den rigtige del af min dagsorden, så nu er det bare ren snak. Skål! Ren snak og drik. Det kunne være, at jeg skulle have gløg en dag til det. Jeg er ikke den store gløgdrikker, men det kunne være meget hyggeligt. Min mor, hun kom med den her den anden dag, og det er en eller anden julestue i Vejsel, jeg ved ikke, hvor det er, han er. Mor, du skriver det utydeligt. Det er den 18. november 89. Og jeg har udtalt mig, nej, hun er da yndig. Og så blev de nødt til at købe hende. Sådan en fin lille strikket julenisse. Hun er da også fin. En kan da godt forstå, at mit 3-årige jeg har synes var rigtig, rigtig fin. Og hun strikker, så det er jo ligesom sådan et... Ja, hun har sådan nogle piberenser her, så hun står sådan lidt wobbly. Så hvis man rører hende, så bevæger hun sig lidt. Hun er meget hyggelig, så hun er kommet herop i mit strikkehjørne nu, fordi det er da det eneste sted, hun hører til. Og den er der meget, det er da en meget sød historie, der er med den. Og hun er der yndig. Hvor jeg har fået det udtryk fra, det er et godt spørgsmål. Men det er da meget sødt. Og hun er da sød at have et strikkehjørne. Hun er da fin. Hun er da yndig. Men mor, hvor Vejsel. H-V-E-J-S-E-L, synes jeg, der står Vejsel. Julestue i Vejsel har jeg været til, der er åbenbart. Jeg ved ikke, hvor Vejsel er. Det er der sikkert nogle af jer kloge mennesker derude, der ved. Noget helt andet. Jeg lige ville tage med op og vise jer. Det var fordi, jeg tror nok, jeg viste, at jeg skulle strikke et par julesokker til datteren. Og hun ville jo have det her sølvstads i. Og der var der en, der skrev, var det Lena Grossa, der havde, synes jeg. Og jeg kan ikke huske, hvem det var, der skrev det. Beklager. Der var en, der skrev, at Lena Grossa havde en af de her, hvor det var en lidt blødere en. Så den... Det tip er her medgivet videre, og det er helt sikkert noget, jeg lige skal kigge på, fordi hende her, hun er glimmerfikseret. Sådan en pige på 5-6 år er glimmerfikseret ud i det ekstreme. Men jeg havde jo lavet den først, hvor jeg holdt det to
tråd, og det gik altså ikke. Og jeg havde faktisk heller ikke nok af det her glimmer halløj til det. Og det her, det bliver så kun oppe i skaftet på sokken, det kommer. Og så har jeg... Jeg havde jo ikke rigtig nogen idé om, hvordan jeg ville gøre det, da jeg startede op på den her. Så jeg lavede bare en meget kort rib. Og så fik jeg den her, så blev det ret langt her. Så blev jeg enig med mig selv om, at nu lavede jeg 5 rækker mellem, 4 rækker mellem, 3 rækker, 4 rækker, 5 rækker. Og så kommer der en omgang mere med sølv, og så er det ligesom det. Nej, der kommer ikke en omgang mere med sølv, for jeg har ikke mere sølv. Så det bliver sådan ligesom det, der er. Men så stille skarpt. Hvad er man stille skarpt på baggrunden? Der var den. Men så bliver det sådan ligesom en eller anden form for organiseret rod i striberne. Og jeg har faktisk, fordi jeg vidste ikke helt, hvor meget det her sølv, jeg havde, så har jeg strikket begge skafter samtidig. Altså ikke. Jeg har garn til hver af dem, det er ikke, fordi jeg strikker 2 på en gang. Og lige så snart jeg er færdig med skafterne, så tror jeg også bare, at jeg strikker en færdig, og så den næste bagefter. Lige kom det længere på den her, end på den her. Så. De glider lige så stille frem, og det er altså ikke nogen, jeg strikker sådan særlig meget på. Jeg tager lige en halv time i ny og næ, så de bliver færdige. Men det går jo ret hurtigt. Det er på nogle tyk pinde. Jeg tror, jeg er oppe på en pin 3, jeg strikker. Nej, jeg er oppe på... Gud, nej. Hvad strikker jeg på? Pin 4? Ja, jeg strikker på pin 4, så et par sokker i størrelse 30-31 på pin 4. Det er jo ikke fordi, at når du strikker en halv time, så kommer du langt på dem. Altså, jeg tror, jeg har indtil videre strikket en time på hvert skaft, så det er jo ikke, det er jo ikke overdådigt meget tid, man skal bruge på dem her. Så det er fint nok, og det bliver fint at få dem gjort færdigt på et tidspunkt, og jeg håber, hun bliver tilfreds med, at det bliver... glimmer striber og ikke glimmer hele vejen igennem. Jeg har ingen idé om, hvor lang tid jeg har snakket nu, men jeg tænker faktisk, at det var det for i dag. Det er jo ikke meningen, at de skal være så lange, og jeg kan se, at jeg alligevel har formået at lave dem relativt lange de sidste par dage. Men som sagt, hvis du vil være med i giveawayen af den her Mystery Yarn Club fra Ladybug, hvor det er 4 x 100 gram en eller anden base, som du vælger, garn med temaet Sex and the City og maskemarkører dertil, så skal du altså svare på de 3 spørgsmål. Altså nævn de 3 garnrelaterede adventskalender, jeg har i år, og hvad hedder den striksweater, jeg har på i vloggen fra den 5. december, og hvilken håndfarver står bag min daglige garnkalender, som har titlen The Healer, og altså er en Outlander-kalender. Hvilken håndfarver står bag den? Så svar på de 3 spørgsmål, og det gør du i vloggen fra den 6. december. Og så er du altså med i konkurrencen om at vinde den her Mystery Yarn Club. Så er det vist blevet sagt nok gange, og spørgsmålene udpenslet nok. Jeg håber, at du har nydt det her i dag, lige med lidt hygge, og jeg håber, at du har lyst til at se med igen i morgen. Kan du nyde det smukke vejr, og have en rigtig god den 7. december. Jeg kan ikke. Du ved godt, man har vendet sig til at have en bestemt afslutning. Så jeg kan næsten ikke afslutte. Det er sådan ligesom sådan, som jeg afslutter min podcast på. Altså introen, det er den samme linje, jeg bruger der, og farvellinjen, den er den samme hver gang. Og det bliver den altså også nødt til at være, for jeg kan ikke finde ud af at afslutte den på andre måder. Så kan du have det rigtig godt, til vi ses igen. Hej hej.